Hej alle sammen, i dag skal vi lave en caseåbning, en lille hurtig caseåbning. Vi starter bare en Phoenix case. Okay, skal lige ud af den her, så ses vi når. Det skulle ikke ske. Jeg har kun 6 kasser, eller 5 kasser tilbage, fordi jeg åbnede lige med Phoenix. Undskyld, det er en lidt dårlig opløsning, men det må I leve med. Vi går bare hurtigt på det her. Så lige dø. Så tager vi Shadow Case 3. Og vi fik en blå. Så tager vi 3. Den samme igen. Så har vi 3. Endelig noget nyt altså. Så var ikke særlig kønner. Så har vi den første key, last case. Track lock. Og så den sidste case for i dag. Husk at smide et like og subscribe til kanalen. Jeg vil bare... Og vi fik et lille item. Jeg vil bare sige tak fordi I så med. Ja. Hej hej.